Vi sidder herude ved Bagsværd Sø i dag, hvor vi er til et socialt arrangement med hele holdet og trænerne og lederne osv. Og dagen indtil videre har stået på, at vi har været ude at sejle i kajak, og vi har lavet nogle forskellige konkurrencer, og først og fremmest har vi selvfølgelig lige lært, hvordan man styrer i sådan nogle kajakker, og så har vi lavet nogle forskellige konkurrencer, såsom kajak, vandpolo, tror jeg det hedder, hvor det gælder om at score nogle mål osv. Og samarbejde som hold, og så har vi ellers fået noget frokost nu her, og nu skal vi til at ud igen og se, om vi kan finde ud af andre og flere ting. Da vi startede dagen, og vi skulle til at lære kajakkerne at kende, der var der nogle folk, som ikke var så trygge ved situationen, og ikke så vant til det, kan man sige. Og der var nogen, som faldt i rimelig hurtigt, og det var både, jeg tror den første, det var det var Rasmus, der faldt i først, og så røg Leif lige efter, og der var også nogle spillere som Ries til at starte med, så det var meget sjovt, at der var nogen, som ikke var så trygge ved det, og ikke så gode til det, kan man sige. Ja, der skulle lige hjælp til for de professionelle, eller hvad det hedder. At de skulle nok lige hen og hjælpe med at tømme kanonen først, og så få dem vendt om at komme op igen. Så i starten der fungerede det ikke helt, men det var meget sjovt at se en plads rundt der i vandet. Der var nogen, som ikke var så gode, og så der var andre, der var bedre. Jeg ved ikke, hvad jeg var. Men nej, jeg var ikke på finaleholdet, så jeg røg også lige en enkelt gang, fordi at, jeg kom til at skubbe Tørnes i, og så synes han skulle have lidt hævn og hive mig med i. Så. Jamen, nu har vi som sagt fået noget frokost, og så tror jeg bare, at vi skal ud igen, og så synes jeg, at vi har hørt noget om, at vi skulle have nogle balanceøvelser med kanoerne, så det lyder lidt mærkeligt, vil jeg sige, hvordan man skal klare det, så jeg håber ikke, det er noget, hvor man skal op og stå i dem og så videre, men nu må vi se. Det har været meget sjovt indtil videre, og så må vi se, hvad det ellers byder. Jamen, jeg synes, vi får meget ud af det. Vi har det selvfølgelig sjovt sammen, og vi hygger os, og så får vi også det ud af med det, at vi lærer at kende hinanden på en anden måde, og lærer at arbejde sammen på en anden måde, som vi ikke rigtig er vant til. Så jeg synes, vi får en del ud af det. Jeg synes, det er en god tur indtil videre. Lad os lige prøve at starte med at gå i kajakkerne som sådan lidt... Jeg tror helt klart, at hvis man bliver bedre som et hold, så kommer man også til at kunne bruge det på fodboldbanen, og man kommer til at stå bedre sammen i de forskellige situationer. Så det tror jeg helt klart er noget med at det er det, vi skal bruge det til.